vi er altså klar til at sætte i gang med finalen. Giv den lige op for på bane 1, Psyk! Psyk! På bane 2, Pofus! De er også gode, men så vil jeg også gerne høre noget larm, for på bane 3 er der Umbilicus! Ja, hold da op. Men. Vi har jo også en mand siddende i den sidste båd på fejmåret. Er vi der stadig, Foot? Ja. Vi er der stadig. Er du sindssygt finalen, der er lagt op til? Ej, hvor er det en vild finale. Og vi får champagne op, som er gjort klar til vinderen. Er vi ved at være klar til finalen? Er vi der, Aarhus? Kraftsejlads? Ja, tak. I er klar. Jeg har fået fornøjelsen af at tælle ned. Aarhus, så siger jeg 3, 2, 1, go! Vi er i gang med dette års finale til Kraftsejladsen. Profus er godt i gang. Er du sindssygt et tand? Ej, det er et tæt løb, det her. Vi har Profus. Profus er igen. Profus er først oppe. Psyk lige bare efter Umbilicus og Foot. Den er helt lige. Vi har Profus. Ej, hvor er det vildt. Og Psyk. Det her, det bliver tæt. Det bliver meget, meget tæt. Det her bliver rigtig tæt. Lad os nu se, hvad der sker. Vi har Profus. Nej, Profus er med først. Og vi har Foot lige bare efter Psyk. Og Umbilicus på fjerde plads. Nej, psykologi. Nej, Psyk er i vandet. Psyk er nede i vandet. Psyk er i vandet. Profus skifter. Profus er afsted igen. Og Foot skifter. Umbilicus skifter som tager. Sådan der. Foot er også godt med. Foot er på fastland. Og det her kommer Foot. Og vi har Umbilicus ind som nummer 3. Ej, hvor bliver der drejet. Der bliver snoret rundt. Hvad sker der? Alt kan gå galt. Nej. Det er Foot. Foot ligger sig i front. Brutalis både. Det er Profus nummer 2. Umbilicus nummer 3. Og der kommer Foot i vandet igen. Afsted blev der gjort. Ej, den bliver tæt, den her. Umbilicus 3'er. Den bliver rigtig tæt, den her. Hold kæft, hvor er det tæt. Og Foot er på fastlandet igen. Alt kan altså ske stadigvæk. Profus 2. Ubi 3. Psyk og Paulus. Afsted. Stadig og gang. Der bliver kæmpet stadigvæk. Og det er Foot. Vi har Foot nede i fejmøjet. Foot er med fejmøjet. Profus nummer 2. Nej, hvor er det altså tæt, det her. Umbilicus nummer 3. Nej, hvor er det altså tæt, det her. Ej, hvor er det tæt. Sådan, så det hele skiftet lige pludselig. Nu er det altså Foot, der er foran. Og der har vi altså Profus ind til nummer 2. Foot trækker lidt fra. Umbilicus kommer ind til nummer 3 her. Og så har vi Psyk på vej op mod fastlandet. Det er spændende, det her, Melvin. Okay. Og hvad sker der her? Vi har Foot. Og vi har Foot ned i båden igen. Foot er i vandet igen. Efterfulgt er Profus. Og Profus. Profus hælder lidt ind. Umbilicus hælder også ind. Umbilicus hælder ind. Og der er Foot. Foot ned i båden igen. Sådan der. Profus bagefter. Umbilicus. Nej, hvor er det tæt nu. Det er sidste, mand. Det er sidste. Og der kommer Foot op. Foot. Han Profus trækker. Er afsted. Profus trækker. Umbilicus trækker. Sådan der. Bliver det en sejr til Foot? Det er nu, det gælder. Foot er i vandet. Foot er i vandet. Foot er i vandet. Fejer meget. Hvad er tilbage? Nej, bliver det Umbilicus? Umbilicus. Nå, de er ind. Umbilicus og Profus. Og Foot. Op. Og så er Foot inden. Foot har vundet. Foot har vundet. Det bliver en sejr til Foot. Kapsalæsen 2022. Godt altså til Foot.
Og de blå kasketter, hvor de vejer. Hvor er det sindssygt? Hvor er det sindssygt? Fut! Hvad vinder hvor er det der godt gået? 2022. Hvor er det godt gået? Hold da kæft, i finalen. Nej, hvor er det vildt. Ej, det var sindssygt, Melvin. Det var ret vildt. Hold det var kæft. Sindssygt vildt. Men et hæderligt løb. Hold kæft, en finale. Er du sindssygt vi har fået. Hold wow. kæft. Det var magisk. Wow. Ej, hvor er de glade for food. Food, ja, ja. Lad os lige høre det for dem, mine damer og herrer. Syk, Probus, Umbilicus og vinderne fra... Food. Food. Food.